Okay. Hej igen, så kom vi tilbage til den danske sommer her hos mig. Som jeg lovede sidst, så vil jeg lige fortælle lidt om, hvordan man kunne tørre sine peoner. Jeg har tørret to peoner her. Det har taget 2 dage. Jeg har sådan en udestue, hvor der bliver meget varmt. De her har jeg bare ladet ligge på bordet, så de bliver flade, fordi dem skal jeg bruge senere hen til noget, jeg gerne vil lave til mig selv. Man kan også vælge at binde stoltrådet, klippe lidt af stikken, binde stoltrådet i enden, og så hænge dem op med hovedet nedad. Så får de mere den form, som man har her. De skrumper selvfølgelig ind, men de rosa peoner er jo rigtig, rigtig smukke, også at bruge til jul og glimre dem og sådan noget. Men som sagt skrumper de lidt ind, når de tørrer, men det gør ikke noget, så skal man tage højde for det og tørre rigeligt, hvis man vil bruge det hen ad vejen og også bare sødt på en lille gave. Vi skal lave noget med de her peoner i dag, og til det skal vi bruge en potte. Jeg har taget en plastikpose for at vise, at hvis der er hul i potten, det går ikke, fordi hernede, der skal jeg lægge en grøn våd oasis, som jeg har haft liggende i koldt vand i cirka en halv til en hel time. Så den trækker rigtig godt med vand og gennemvåd, og det er faktisk vigtigt, for at blomsterne kan trække vand, når man stikker dem i. Og jeg har valgt en oasis til det her, fordi de der peoner, de er meget voldsomme. Og jeg har valgt at tage nogle, som er sprunget rigtig meget ud her. Jeg laver et lille hul, jeg folder den her op om, og så laver jeg et hul her. Og så lægger jeg den simpelthen ned. På den måde kan man bruge lige den potte, man har lyst til, selvom der er et hul i bunden. Der skal egentlig ikke så mange ting i den her dekoration. Jeg har valgt at bruge bladene fra selve peonen, fordi de fylder godt i landskabet her. Jeg plukker det nederst af, som altid, for at få et rent, en ren stilk og stik ned i oasisen, så holder tingene længere. Og jeg stikker bladene rundt forskellige steder i oasisen, og jeg bruger både de små korte og de længere, sådan at de kommer til at fylde godt ud og stikke ud mellem peonerne, når jeg stikker dem i. Og det er at plukke, og så er det simpelthen at nippe det nederste af. Og nu sidder jeg udenfor, så derfor smider jeg det bare ned i græsset. Det gør man jo ikke rigtigt, hvis man står i sit køkken. Sådan. Hvis det er helt rigtigt. Kan I se, de her blade, de er jo med til at fylde rigtig godt ud. Kan altid stikke lidt flere i, hvis man synes, at de ikke stikker nok op over blomsterne. Så tager jeg en blomst, og jeg klipper en pæn god stilk på her, som skråt af. Jeg vil ikke have dem til at stikke for langt op, fordi så er det stilken, den er så tung, blomsten, så vi får stilken til sådan at vippe ud efter. Her, jeg vil godt have sådan lidt tæt dekoration. Og der er et blomster, peonerne her. Og så har jeg brugt en fuchsia. Sådan en, der vokser, der falder ud fra potten. Det skal stikkes ind imellem
Og jeg bruger tit potteplanter til mine dekorationer. Og der er jo ingen, der siger, at man skal klippe hele planten ned. Det er få stilke, nogle gange det handler om. Og de skal sådan ligesom stikke op, lidt op over, så man aner blomsterne imellem de her voldsomme pioner. Men smukke er de, altså. Og man kan jo næsten se dem, hvis man har en have og har pioner, så kan man jo næsten se dem vokse dag for dag, hvis man går rundt sådan og kigger i sin have og nyder af nu tingene på vej. Jeg blander sådan ind imellem tingene her. Jeg renser også stilkene her på fuchsiaen. Og det er præcis det samme, når man laver en buket, renser man også stilkene, for vandet ikke bliver plumret og bliver dårligt. Det har blomsterne ikke godt af. Og det forlænger simpelthen levetiden på buketten, at man husker at skifte vand og husker at rense sine stilke ordentligt. Jeg tænker, at vi kan godt tage den her prøv lige og se. Det er lige før den falder. Men det kan altså også have noget utroligt smukt over sig. Og det gør som ikke noget, der falder lidt blade ned på bordet. Pynter lidt. Sådan. Og sørg for, at tingene har godt fat nede i oasisen. Og så fylder jeg ud med de her, så det sådan stritter lidt ud til siden. Der kom flyver før. Hørte jeg lige. Jeg håber, I kunne høre, hvad jeg sagde. Det er jo det, som vi flere gange har talt om, det der med naturen, det er man ikke rigtig selv herover. Jeg drejer lige det her for at se. Jeg synes, vi mangler en derovre. Ja, det er jo nemt, når det bare kan ryge ned på græsset her. Og det går jo bare ind i naturen som noget helt naturligt. Ej. Så I det? Den var knækket over her. Gud, det var en lille en. Den var der her foran. Sådan. Ja. Lime. Det bruger jeg tit. Det er en smuk, smuk farve, synes jeg. De her lime, dem halverer jeg. Skal vi sige. Jeg prøver at starte med at halvere 4 lime her. Lige rytte lidt. Så har jeg kraftige blomsterpinde her. Og der er en spids i den ene ende. Man skal ikke købe en hel masse blomsterpinde. Man kan sagtens gøre det, at man knækker den over. Og man kan sagtens stikke den ende ind i sin lime, og den holder. Jeg holder på limen, og så drejer jeg ligesom pinden ind i limen. Fordi den skal ikke stikke ud her fortil. Det er ikke så pænt. Og jeg tror, vi skal have en lille smule af den pind her. Og jeg kan jo godt lige at blande de her ting, grøntsager og frugter i dekorationen. Jeg tror da også, at vi hen i sommeren skal lave noget med alt det, som kommer op i haven. Se, jeg knækkede bare lidt af pinden der, og så tog jeg limen, og så drejer jeg ligesom pinden ind i. Til den lige har fat, og der lige er hul i skallen. Sådan. Nogle steder stikker jeg bare en enkelt for sig selv.
Sådan, og den skal jo så også ned og have fat i, i oasisen, så den ikke vælter. Og det er de her grundting, som, som er, de er ligesom rare at have med sig, fordi det gør altså, at, at man kan få tingene til at holde. Jeg har fortalt det før, at jeg er begyndt selv at lære det. Jeg tænkte, hvordan i alverden gør man tingene? Og der er bare nogle grundting, som er gode at vide. Jeg skal lige med det over. Sådan. Og det kan da være, at vi er der nu. Nå, men så blev det sådan to og to. Hvad vil være? Der. Jeg tager lige en halv mere. Jeg synes godt lige, jeg behøver ikke være så nær med dem, vel? Kan jeg bruge den halve til at komme med lidt dansk vand. Smager dejligt. Friskt. Sådan. Og jeg havde et par stoltrådspinde, hvis min mand ikke har flyttet dem. Han er nemlig en værre strik. Godt finde på sådan noget. Her har jeg nogle super lange bønner, som man kan købe hos mange indvandrere og grønhandlere. De har sådan nogle skægge finurlige ting. Man kan også godt købe dem i sit supermarked. Og om det lægger jeg to tynde stoltrådspinde, og så vikler jeg en enkelt gang rundt der. Og så snor jeg enderne rundt om hinanden her. Sådan. Så har jeg ligesom en lang ende. Jeg har ligesom sådan forlænget det, så jeg har fået noget, jeg kan stikke ned i potten. Jeg vil lige have et lille bånd om, som altid med mig. Uden sløjfebånd, der går mit liv i næsten. Og ligger alle vejen herhjemme. Og jeg kommer sløjfebåndet om for at, hvad hedder det, skjule stoltråd. Og det bliver bare bundet i en lille knude. Og der kom to stykker. To forskellige farver. Sådan. Og så er det igen, at jeg lige klipper dem skrå, og man kan også klippe sløjfebundene i forskellige længder, så ser man den lidt mere. Jeg drejer lige min dekoration her, så jeg kan se, det er jo forsiden på min potte. Den her potte har jeg købt på Fyn en gang, og jeg har ikke rigtig sådan i Københavnsområdet rigtig set de her potter. Jeg ved ikke, om det er et fænomen derovre fra. I hvert fald, så synes jeg, at den er så smuk. Der. Jeg tænker, at jeg har et lille blad her, som skal op og sidde her. Det var dekorationen med pioner, og I kan godt se, at hvad hedder det, i hængeplanten her, der var det 6-7 stilke, og så var det en, hvad, 2-4-6-7-7-8 meget store udsprungne pioner til den her dekoration. Så jeg kom i gang med det, og det var ikke længe, og så tror jeg, at vi skal starte med at vise, at jeg har bygget mig en birkestol. Ha' en rigtig dejlig sommerdag. Husk faktorcremen. Hej for nu.